This is the Bricktown Station. Arena. Whoa, look at that tall building.
Station. Grand service?
du lige kan franske, som jeg har. Den har du helt klart, men hun skal bare tale til det sikkert, jeg ikke dem, som er This is the Cadillac Center. Station. Wait, did we miss it?